DJ. What's up, YouTube? It's your boy, Panda DJ Man. Wow, så er jeg lige pludselig herovre. Hvad så, homie? Så er vi tilbage. Hey! Vi er sammen med vores main man i dag, Panda DJ. Hvad så, August? Okay, så nu er vi faktisk tilbage. Det her, det var bare for sjov. Jeg snakker slet ikke sådan der. Lad os lige være for reals nu. August? Vi skal søge snakke om noget rigtig vigtigt i dag. Det er, hvad kan man lave i corona? Den første challenge, vi har, det er, at jeg har fundet en masse emojis, som vi skal se, om vi kan gengive på rekordtid. Wow! Okay, det bliver fucking griner der. Jeg kører bare helt vildt hurtigt. Okay. Hvad har du spist i dag til folks? Kylling bacon sandwich. Damn! Så stor er. Da jeg tog den første bid af min kylling bacon sandwich, så kunne jeg godt mærke, at der var et eller andet i vejen med den her sandwich. Da jeg sådan var færdig med sandwichen, det var bare her svært. Da så er vi tilbage. Hey man! Hey, så er vi tilbage med noget, som jeg ved, I derude elsker. Det er, hvad skal min næste video være? Jeg har to forslag. Et, corona prank, ud på gaden. Hos på nogle gamle damer. Sige, haha, du er corona, du skal dø. Da her grinede. To, ryge joints og spise kanel. Hmm. Altså, man kan sige, mix corona prank og ryge joints og spise kanel sammen. Mash up! Hvordan har I det med, at Katharina Pitsner og Fanta blev kærester? Dagens sponsor er... Drumhjul. I gætter det. Det er duftet til jul. Det er til alle, der elsker nap, men synes, at det lugter simpelthen fucking grimt. Altså jordbær, kinderpenguin, alt muligt, som bare dufter sindssygt lækkert. Det er nap. Det dufter godt. Det dufter jul, du har købt. Hvad er din yndlingsduft dufter jul? Jordbær, mint. Egentlig så kan jeg også godt lide jul. Ja. Altså så er det jo, man kan sige, er det så duftet jul, hvis det dufter af jul? Ja. Hvad er duftet jul egentlig? Jul med duft. Altså for eksempel den her duftet jul, jeg prøvede forleden, den var vildt lækker. Jamaican Rush Shower. Den dufter af en jamaikaner. Og med os i dag har vi også Mads i studiet. Tag godt imod Mads fucking Hemmingsen. Her kommer han. Hej Bæsrøv. Okay, kan vi lige prøve at brainstorme lidt, så tænker jeg, I kan lægge en kommentar, hvis I har en idé til en prank. Men ellers så kan vi lige snakke om pranks. Jeg tænker, sådan en gaffetape prank på gaden. Gaffetape prank på gaden. Og sådan, der kommer sådan der, du skal ikke snakke for mig. Kan du huske, at vi gjorde det på Pusher Street? Ja. Det var her, jeg griner. Ja, jeg griner. Så var der lige en lille kort indslag, som er bibesætning. Hvad så fuck jer, mand? Fuck.